Godt. Nu skyder vi på fjumdørene. Jeg starter med at prøve at se, om jeg kan ramme den der bjørn. Så kan vi jo flytte ned til noget mindre bagefter. Hvis jeg rammer. Ej, det var ikke lige i maveregionen. Han ramte der. Så nu er den sur på vej mod os. Så må vi hellere få en ny en. I stedet. Ja, det gik så ikke. Nu er den rigtig sur. Okay. Den burde være gået i øjet på den. Så nu er den halvt blind. Pisse sur. Den der, så var den der. Også meget godt, for jeg har kun én pil tilbage. Skal vi se, om vi kan sætte den i halsen på den. Så den helt ihjel. Se, hvordan det går. Det gik fandme rimelig godt. Så er der bjørneburger. Jeg har lige kontrolleret, at kameraet her kan se ordentligt. Ja. Du kan se det hele. Godt. Nu prøver vi at se, om vi kan ramme vildsvinet. Er lidt mindre mål. Til gengæld er lidt bredere. Så. Ja, det går ikke. Altså, lidt højere, lidt lavere, så er det svinebøf, ikke? Men det prøver vi igen. Ja. Nu halter den i hvert fald. Jeg tror ikke, den er død nu. Der er den. Så er den blind. Nu løber den ingen vejen. Så kan jeg tage mig god tid med den sidste. Og den sad rimelig godt. Nå, så er det den lille hares tur. Skal vi se, om vi kan få den også. Vi starter med den lidt sjove pil her, med den der vingeskudte fjer der. Lille mål. Lige men først. Så kan resten næsten konkurrere. Alt for højt. Der er altså næsten dyreplageri om den med en gang. Men den skal lige slå ordentligt i det.
Det er utroligt. Legit. Det var dem. Det var spild af de sidste 4 pile. Men altså, når man slår ihjel med den første, så er det vel også dyreplageri at skyde videre, ikke? Nu prøver vi at gå tilbage til bjørnen. Det var sjovere. Så skyder vi lidt på bjørnen igen. Ja, det er fint. Der er med en lidt skodpil. Man skal tro, der er planer det der. Er det bare mig, eller er jeg ved at blive lidt bedre til det her? Det var bare mig. Der er en tungepiercing der, gennem kinden. Så vi skal tale lidt om buen, så er det tydeligvis en ikke hjemmeproduceret bue. Men lækker nok. Der er godt lige mange en stopperl her til lige at få bilen i at stikke af, men ellers er det meget lækker. Vi har det her fine sted, hvile på begge sider. Hvor lang er den? Den er vel 1,80 meter, 1,70 meter måske, 75. Men er meget lækker. Den kan strækkes sådan forholdsvis meget. Ja. Så. Så ned sammen pine op, og så tror jeg, vi skifter over til skivemålen igen og ser, hvad der sker. De sidste her, de sad rigtig godt. Der var en, der sad inde i den inderste cirkel. Altså, ikke i midten af den inderste cirkel, men tæt nok derinde til, at jeg synes, det var fantastisk. Nu skifter vi igen.